Hvem tør sige, at de ikke kender H.C. Andersen? Den verdensberømte forfatters eventyr har gennem mange år været læst og fortalt over den ganske verden. Nu har Ishøj Daghøjskole også taget H.C. Andersen på programmet. Hans eventyr skal binde forskellige kulturer sammen. Umiddelbart inden påske blev der spillet på liv og løs på Ishøj Daghøjskole. Eleverne arbejdede med temaet eventyr med speciale i H.C. Andersen, og det blev blandt andet til opførsel af eventyret Fyrtøjet. Nu har jeg det! Det kom til mig! Rasmus, i position! Buk! Der kom en soldat marcherende hen af landevejen. Flere kulturer spiller sammen i stykket, og ideen med at spille skuespil på daghøjskolen er netop at ryste forskellige kulturer sammen via en god oplevelse. Er det svært at være skuespiller? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Inden jeg startede, jeg banker, at man bliver bange, ikke? Og genier og det hele. Ikke? Men når vi har gjort prøver 2-3 gange, så bare alt i orden. Hvad synes du om at arbejde på tværs, altså arbejde med folk fra andre lande? Er I så forskellige? For mig det er det ikke forskelligt, men jeg ved ikke, hvad synes de andre. Ikke? Fordi for eksempel her i skolen, det er alle, som kommer fra Tyrkiet og fra Kurdistan. Kun mig, jeg kommer fra Palæstina. Ja? Og vi kan godt forstå hinanden. Sammen med os første læger, ikke? Det er en problem, men det er slet ikke noget. Nej, det er ikke så svært. Hvor har du kryds på? Derovre. Nå, det er også kryds på. Derovre. Det er også kryds på. Derovre. Alle vejene er kryds på. Daghøjskolens egne lærere var instruktører på teaterstykket, og de mener, at det har været en god oplevelse for eleverne at spille skuespil. Hvorfor I lige præcis valgt, at det skulle være et eventyr? Er det fordi, der er noget internationalt over det, eller hvad? Ja, det er jo noget med, at eventyrgenren, den er universel, kan man sige. Den er også forståelig for indvandrere, som ikke har de samme danskkundskaber. De figurer, der er i eventyr, dem kender de fra deres egen, fra deres eget land. Så det er et forsøg på også at ramme vores kursister. Ja, fordi det er jo lige præcis en daghøjskole, det her med mange forskellige kulturelle baggrunde hos de forskellige kursister. Er det svært at arbejde med folk fra forskellige kulturer? Ja, altså nu er det mest kurder og tyrker, som er her. Men der er også andre nationaliteter. Men selvfølgelig giver det nogle problemer med, at de kommer fra en anden kultur. Men altså, så må man jo ligesom sætte sine ambitioner derefter. Og så bliver vi lige så glade, når de går fremskridt, som hvis andre går fremskridt. Altså. Nu er du instruktør her, men det er du ikke til daglig. Arbejder du på en daghøjskole her på Ishøj Daghøjskole. Hvordan er det lige pludselig at skulle være instruktør? Det er lidt uvant med, men det har været sjovt, og nogle gange så går bølgerne højt og sådan noget, vi skælder hinanden ud. Jeg håber, vi kan tilgive hinanden her, når det hele er slut i dag, og vi kan sidde og drikke et glas vin og blive gode venner igen, fordi bølgerne har da gået højt nogle gange, men det skal vi nok finde ud af. Men det er selvfølgelig en underlig rolle, at man skal træffe en masse beslutninger hele tiden, og man skal være den, der bestemmer et langt stykke hen ad vejen. Hvad er overhovedet formålet med at lave teater, skuespil på en daghøjskole? Hvad får I ud af det? Ja. Altså, vi får eleverne op fra stolen i klassen. Vi får dem til at gå frem og vise sig på en scene. Og det viser sig jo også, at der kommer en helt anden atmosfære på skolen den uge, der er gået her. At alle bliver optaget af det samme projekt, hvor vi ellers normalt arbejder jo i klassevis og har ikke noget med hinanden at gøre. Så har vi fået folk til at komme kl. 8 om morgenen, hvor de normalt møder kl. 9, og der har været sådan helt en fælles opbakning bagved. Men det er jo også noget med at stå frem, når man spiller teater. Det er også noget med at få selvtillid og ture og få en god oplevelse.